Velkommen i dag på denne skønne vinterdag her på Eltangvej nummer 186. Det er en spændende lystejendom, vi skal præsentere i dag, som er fra 1925 og på 176 kvadratmeter og stort set gennemmoderniseret. Beliggenheden herude ved Eltangvej her er faktisk en lokalplan, der har fastlagt, at det skal bevares som landsbyidyl herude. Så tæt herved har vi både boldbaner og legeplads, der er sågar forsamlingshus herude. Og vi er ikke mere end under 5 minutters kørsel fra Kolding Storcenter. Ejendommen, som vi skal præsentere, har i øvrigt godt 3.000 kvadratmeter grund og har faktisk fået sin egen lille ridebane herude her. Og vi kommer ind, når vi ser senere stallen herinde, kan vi se, at der er plads til at opstalle heste her. Men lad os gå nærmere og se på herlighederne. Det kunne være den hestestak hovedet op her. Men vi er kommet ud i stallen nu her, som indeholder 4 fine hestebokser her. Og så kan vi se, at der er fint velvet loft, og som vi kommer ud og se senere her, så er der faktisk en lille løsdriftsstald på ydersiden her, som har adgang over til ridebanen. Vi står i øjeblikket om i husets have her, som vender mod øst og vender mod syd, og nyder den store dejlige terrasse, hvor vi kan nyde solen her. Der er i øvrigt en anden terrasse på den modsatte side her, som er aftenterrasse, plus der er en tagterrasse heroppe. Indenfor her i stuehuset her, hvor vi står i hall med trappen til overetagen, kan vi se nogle og kommer til at få præsenteret nogle af de meget spændende moderniseringer, der er sket i huset. Blandt andet her er alle døre blevet skiftet ud med nye hvide fyldningsdøre. Men ellers kan man sige, at her har vi adgang til 2 store soveværelser, det store badeværelse, køkkenalrum og stuen derinde, plus nedgang til kælderen, som har både vaskerum, plus et stort disponibelt rum og et teknikrum. Overetagen indeholder et arbejdsrepos, stort soveværelse deroppe, samt et stort børneværelse, der kan deles op i 2, så man har mulighed for 5 værelser, samt et mindre toilet håndvask deroppe. Fra entréhallen her, der kommer vi ud i det store køkkenalrum, som vi kan se med fin inventar. Vi nød her. Der er granitbordplader både her plus herover, masser af bordplads og dejlig kig fra selve køkkenet af ude her. Køkkenet har selvfølgelig et rigtig hyggeligt spisehjørne herovre her. Der er klingegulv i, og så er der så her fra køkkenet adgang til stuen. Stuen er fint indrettet her med god plads til spisestue. Og så har vi en lille fin detalje her, hvor vi kan se ud over de åbne marker her, men samtidig også ud til haven. Villaen har selvfølgelig en rigtig dejlig stue, som man nu skal have i sådan en stuehus som det her. Vi kan sidde og nyde varmen fra pejsen her med pejseindsatser i. Men samtidig, som I kan se her, så nyder jeg også solens stråler, som kommer fra syd af, direkte gennem panoramavinduer til haven med udgang til terrassen. Stuen har selvfølgelig også et dejligt flyderhjørne. Det er faktisk et badeværelse, et rigtigt familiebadeværelse, hvor man alligevel kan sidde lidt for sig selv om på det væghængende toilet. Smukt indrettet her. Der er 2 vaske i en helt stykke vask af terrasso her. Der er sågar 2 brusehoveder herinde her, så man kan stå 2 i bruse, når man er herinde her. Og udover det har vi så spaden hernede her, hvor der også er plads til 2. Og det må nok heller lige blive rejst op igen her, så han kan være sammen med Doc. Et super skønt badeværelse her, som selvfølgelig har gulvvarme. Fra soveværelset er vi nu kommet ud på den dejlige tagterrasse her, cirka på en 40-50 kvadratmeter. Og uanset hvor man kigger hen, kan man kigge til naturen. Skulle du nu efter at have fået præsenteret Eltangvej nummer 186, have fået lyst til at høre mere, eller rigtig gerne skulle få lyst til at komme ud og se ejendommen her, så er I meget velkommen til at kontakte Realmægleren Trekanten Bolig. Mit navn det er Jan Krog.